Jamen her på affaldsskolen, der inviterer vi jo folk indenfor, om bag ved kulisserne, kan man sige, hvor de får lov til at se nogle af de ting, som man ellers ikke får lov til at se normalt. Så det vil sige, normalt så børnene, de oplever, at deres affald bliver hentet derhjemme, og så bliver det kørt væk. Så her får de lov til at komme ud og se væk, hvor er væk, og hvad er det så, vi gør ved affaldet herude, hvad er det, vi gør videre ved det. Og her lægger vi selvfølgelig vægt på, at de får forståelsen for, at affald er en ressource. Det vil sige, at det er rigtig vigtigt, hvordan vi behandler vores affald, og vi behandler det med omtanke, sådan så at affald kan blive et nyt materiale, vi kan bruge til at lave nye ting. Det vi gerne vil have, at eleverne tager med herfra, det er den her forståelse for, at ved at sortere sit affald, så påvirker man faktisk både miljø og natur og sine medmenneskers fremtid. Og derfor er det vigtigt, at man behandler sit affald med omtanke. Jamen, vi tager imod børn ind i vores skolestue, og så fortæller vi lidt om, hvad affald er for noget, og hvad det er for et sted, de skal ud og se. Og så får de en rundvisning herude, hvor vi kigger på, ja, hvor affaldet bliver sorteret, vores emballage bliver sorteret, og vores papir bliver læsset af og omlastet, og vi får lavet en masse store baller ud af aluminium. En masse forskellige ting kommer de ud og se, og så snakker vi selvfølgelig om det undervejs, hvorfor det er, vi gør tingene, som vi gør, og hvad hovedformålet er. Og så når vi har været ude at gå, så kommer vi tilbage hertil, og så har de for det meste en spisepause. Hvor de selvfølgelig, når de har spist, så har de en masse affald. Selvfølgelig har de det. Så det skal vi selvfølgelig have sorteret, fordi nu er de bare på skolen, så det skal sorteres, så vi kan se, hvad er det, kan vi bruge igen, og hvad skal vi brænde. Og så får vi også en god snak om sølvpapir, fordi der er rigtig mange børn, der har sølvpapir med i madpakken, og det er ikke særlig godt. Så det får vi selvfølgelig en snak om, så de har noget konkret i forhold til deres eget liv og deres egen hverdag, og hvad kan de selv gøre for måske at være lidt mere opmærksom. Og så kommer vi herind i vores værksted, hvor vi laver lidt forskellige øvelser afhængig af, hvad for et klassetrin det er, vi har besøg af. Men noget af det, vi blandt andet tit gør, det er, at vi har en lille mini genbrugsplads her, hvor vi simpelthen har en trailer med lidt forskelligt affald i, hvor børnene så får til opgave at tage noget op hernede fra og finde ud af, hvad er det her for noget, hvad er det lavet af, og hvor skal jeg så have det smidt hen i en af mine små container herovre. Nu har jeg det her jo en elkedel, så den skal selvfølgelig til elektronik. Så den sætter vi herover. Når de så har gennemgået alt, hvad der er i traileren, og fundet ud af, hvad for noget materiale er det, så kommer vi herover til vores affaldspyramide og snakker lidt om, hvad er det så for nogle ting, som vi kan genanvende og lave nye ting ud af, som f.eks. en dåse. Og hvad for nogle ting kan vi brænde og lave energi og varme ud af, og hvad for nogle ting skal vi grave ned og opbevare et sikkert sted, så det ikke laver skade på miljøet. Og så har vi selvfølgelig også den sidste med specialbehandling. Hvad er det, vi skal have derned? Sådan noget som mobiltelefoner, elektronik, hvor vi piller alt det ud fra, vi kan og genanvender, og resten destruerer vi på sikker vis.